God formiddag og velkommen til den her ekstra udsendelse. For 4. år i træk er der et rekordstort optag på HA-studiet på Syddansk Universitet i Odense. Over 300 håbefulde unge starter deres studietid netop i dag. Tidligere har man oplevet store problemer med rusturen på HA, så i år har den nyudnævnte rustursformand Søren Junker Jespersen sat sig for at samle et unikt hold af lejrchefer. Og de vil så få til ansvar at arrangere et fantastisk introforløb for alle de nye studerende. Kom ind. Hej. Hej Elisabeth, kom ind. Sæt dig ned. Nå, Elisabeth, du har søgt stillingen som lejrchef for køkkenet. Det kræver, at du skal lave mad til mange. Har du erfaring med madlavning? Det er måske lige en smule for avanceret. Vi snakker jo ret store portioner her. Har du ikke noget mere simpelt? Det lyder fremragende. Velkommen ombord. Kom ind. Hej Pelle. Velkommen til. Du er sød. Tak. Nå Pelle, lejrchef for aktiviteter. Så skulle du jo være kreativ. Hvilke kreative aktiviteter laver du selv i fritiden? Det er ikke okay. Det skal gerne involvere lidt flere mennesker. Har du ikke andre idéer? Nej! Hvilket engagement? Du er med. Kom ind. Hej Likke. Hej. Velkommen til. Jo, tak. Må jeg sidde? Tak. Må man også tage vand? Nej. Nej. Okay. Nå Likke, du har søgt som lejrchef for alle tutorerne. Det betyder, at du skal arbejde med rigtig mange unge mennesker. Har du erfaring med det? Ja, okay. Men der er jo så også mange unge mænd med i introforløbet. Har du også erfaring med at arbejde med unge mænd? Super! Det er det, vi har brug for. Kom ind. Hej Morten. Hej så. Velkommen til. Kom ind og sid. Jo, tak. Nå, Morten. Nu skal du høre, du har jo søgt som lejrchef i baren. Og det kræver jo, at man kan servere mange drikkevarer til rigtig mange mennesker på meget kort tid. Har du nogen erfaringer med det? Ja, okay. Du har selvfølgelig erfaring med værtshuslivet, men der bliver jo nok lidt mere travlt.
Og jeg tror, jeg har en idé, som kan give dig lidt mere erfaring. Making your way in the world today takes everything you've got. Taking a break from all your worries sure would help a lot. Wouldn't you like to get away? Sometimes you wanna go where everybody knows your name, and they're always glad you came. Ja, som I kan se, er de helt rigtige kandidater udvalgt, og dermed så skulle årets introforløb for HA i Odense være i nogle rigtig sikre hænder. Skål og god fornøjelse.